Vi er i gruppen med Adam, Mikkel, Amela og Sara, og vi vil gerne holde et foredrag om sexarbejde i fortiden og nutiden. Yes. Og jeg vil gerne starte med at fortælle lidt om prostitution, hvad selve ordet betyder. Det betyder at lade sig tilskue. Altså at lade sig, at folk kan se en. Nu i Danmark der ser man prostitution som næsten et normalt erhverv, fordi at, altså, der er både en køber og der er også en sælger. Og de prostituerede de plejer at blive betalt med penge, men der er også nogle tilfælde, hvor at, den prostituerede er stofmisbruger, så hvor køberen betaler med stoffer, eller medicin, eller tøj, hvis de mangler det. I 1999 der kom der en lovgivning om, at prostitution det var forbudt, og at man ikke måtte være prostitueret mere. Før det, der skulle man have været 18 år for at være prostitueret. I Danmark ved man ikke præcis, hvor mange prostituerede der er, men politiet har nogenlunde tal på, hvor mange prostituerede der er. Og tallet det er 6.000, hvorfra at 2.500 af dem er udlændinge. Og for det meste er det kvinder, der prostituerer sig. Så er der lidt om sexarbejde igennem årene. Sexarbejde er et af verdens ældste erhverv, og det kan dateres helt tilbage til år 0 i Bibels tid, nemlig med Maria Magdalena, som bliver nævnt i Det Nye Testamente i forhold til Jesus. Det er lidt folk har forskellige meninger om, hvordan man fortolker hende, men der er mange, der har den overbevisning, at hun var en prostitueret. Efter det, så kan man fra år 500 til år 1500, som er cirka i middelalderen, der bliver der også, kan man også datere tilbage til nogle glædespiger, der blev brugt. Den katolske kirke var den største kirke i Danmark, det var den man fulgte. Og hvis man var glædespige, så blev man bandlyst fra kirken, og man var uheldig, fordi at man bedragede hor. Og det var ikke noget, som Gud synes var godt. Vi har så også fundet et digt fra Sophus Clausen, som er skrevet i skiftet mellem 1800 og 1900, som beskriver samfundets syn dengang på glædespiger meget godt. Af garderobe har hun ikke mere på, end hudens hvide tåler i et rødt livstykke af flanel. Et genskin, blødt af hendes sorte øjne, sværter alt, hun ser på. Hvert hendes bryst har en så opret stilling, som for at måles med sin søstertvilling. Og dog et fald, så skymulmen var omvørkner. Og nær ved kanalens land forgår min sjæl i ørkener. Alting er fast, men samlet til et hele, de mange kære, kendte enkeltdele. Det er til sidst en meningsløs bestilling. Til nøgen i en hårvækst, mørk og svær, var denne skabning vel en trone værd og anslår kun sig selv til nogen skilling. Her beskriver digteren Sophus Clausen, altså hvordan at sexarbejderen prostitueret ikke anslår sig selv for mere end nogen skilling, men er en trone værd. Der har man altså ikke haft den offermentalitet, som man har i dag omkring prostitution. Her havde man også mediet digte til at komme ud med meninger og holdninger om det, til forskel fra i dag, hvor vi har valgt at fokusere på en sang, der er skrevet af Ed Sheeran, der hedder 18, der handler om en narkoluder, hvor at pigen i sangen, der bliver talt om, hun vil se meget som et offer for samfundet, og at hun er blevet bragt i den situation, og det er ikke hendes eget valg. Til forskel hvordan samfundet tidligere har set på prostitutionen. Ja, og så er der inden for prostituering en form for rangordning. Og i den er, kan man sige, i den er nederst, der har man gadeluderne, som er dem, som står og trækker på gaden og får fangst ind på den måde. Længere op, lidt længere op har vi man så narkoluderne, som er dem, som så får kunder ind, tilfredsstiller deres kunder i hotelværelser lige i nærheden af, hvor de opholder sig, eller i kundens bil. Andre former for organisationer er der bordeller eller massageklinikker, hvor de sexarbejdende er i noget mere vante omgivelser, lidt mere trygge omgivelser, hvor de kan være hvor de kan tilfredsstille kunden. Og så øverst på listen har man så escort, eller også kendt som luksusluder, som
som er med til som nogle man kan hyre til at komme med til restauranter eller sammenkomster, hvor der ikke altid er seksuel aktivitet indblandet. Og for eksempel har man et eksempel for nutidens sag, som er Annie Fynsby, som blev angrebet af medierne. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Yes, og som I nok hørte fra sangens tekst, der har jeg om menneskehandel og sexslaver, hvilket penge er en rigtig stor del af faktor og motivation for, at den her branche faktisk overhovedet finder sted. En af de mest kendte former for prostitution, det hedder mennesketrafikering, hvor mange piger fra uland helt ned til 12-årsalderen får at vide, at de kan komme til et i-land i Europa eller USA, eller hvor vi nu, eller hvilket land det nu ellers skal betegnes som i-land. De kan komme til at få en bedre fremtid, men i stedet for at få en bedre fremtid, så bliver de faktisk sat ud som gadeluder, og faktisk kommer til at leve under slavelignende forhold. Det er en meget stor branche, og faktisk i alt bliver der omsat for 155 milliarder kroner i prostitutionsbranchen årligt. Dem, der faktisk står for det meste af de her mennesketrafikeringer, det er den russiske mafia. De tjener mange penge på det, og de bruger meget uhumane og brutale metoder til at få de her kvinder eller piger for den sags skyld til at blive sexslaver. En anden form, der findes for prostituering, det hedder sexturisme. Det er en ulovlig form for turisme, hvilket man siger for eksempel, at man kender en mand, som har et bordel i udlandet, hvor han siger, at hvis du betaler mig det her beløb, så kan du komme til at bo på det her bordel her i en uge eller noget lignende, og så kan du faktisk gøre, hvad du vil med mine ansatte. Det var vores foredrag om sexarbejde i fortiden og i nutiden.